Nej, vi beviser topunktsformlen. Altså at a er lige med y2 divideret med x2 minus x. Og det har vi så nogle forudsætninger for. Vi skal bruge to punkter, der lige ligger på en ret linje. x1, 1 og x2, 1. Og hver af de punkter skal så have en overskrift, som er ax. Ja. Så det vi starter med, det er, at vi skal vise vores bevis. Vi starter med at skrive de to funktioner op, hvor vi sætter punkterne ind. Så vi skriver y1 ax1 a2 b for at skrive det. Okay, nu vil vi gerne have trukket de to overskrifter fra hinanden. Det vil vi gøre ved at sige y2 minus 1. Og fordi vi gør det på den ene side, skal vi også gøre det på den anden side. Og vi kan se, at de her er lige med hinanden, så derfor er det det samme, hvis vi så skriver og det bliver så et parentes, fordi vi skal have en plusparentes, så minuset bliver ganget. Ja, og så skal vi så ophæve parentes. Og når man ophæver en parentes med minus, skal man huske at ændre fortegnet inde i parentesen, så det hedder 2 minus 1 er lige med ax2 plus b minus ax1 minus b. Og nu har vi så, kan vi se, vi har to b'er, plus b og minus b. Dem kan vi så ophæve ved bare at sige plus og minus b, så det giver 0, så vi har fjernet b. Så nu har vi y2 minus 1, men så har vi så også ax2 minus a1. Og så kan vi se, at a er den samme faktor på to forskellige x, derfor kan vi skrive 2 minus 1 er lige med x2 minus x1. Og vi kan så, nu kan vi så have a til at være isoleret, til at stå alene. Det gør vi ved at fjerne x2 minus x1, og det gør vi ved at dividere på begge sider. Så vi kan bare sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, så lige nu a parentes x2 minus x1, og det skal vi så også dividere med x2 minus x1. For når vi gør noget på den ene side, så gør det på den anden side. Ja, og fordi at der står det samme her, så går det ud af mindre end 0, og derfor har vi vores bevis, at y2 minus 1 divideret med x2 minus 1 er lige med a. Og det er så vores topoform, så beviser rigtigt.